Så du kan se, hvis jeg, når du bliver stor lille minke, så kan de lave en film ligesom Lassie, bare om dig. Nå, lille skat. Ja, det er sådan en kold farve. Ja. Vi kan kalde det Dolly i stedet for. Eller Dolly med K. Klassisk. Og så vil den til der. Du var lidt mere sort på snuden, hva'? Så mangler vi bare alle de sortsmuskede og brændsel. Ja, lidt mix. Der er den der ligner en mætte, og så er der den, der ligner den hvide med det gule. Så er der brændsel. Og hvem er der så? Der er en til den derovre, den hvide med det gule her. Der er den, Der var en den store. der er den med den sorte stribe med ryggen. Ja. Og så er der den, der ligner en mætte. Ja. Og så er der en til ligesom den hvide med det gule øre, og så er der brændsel. Ja. Man kan se den anden. Man kan se dig. Jeg skubber hele tiden hunden. Det er drikker den. En lille bøfse. Det er den, der kommer der er to af.